Så er vi nået i suge. Og vi skal nå til en tropesuge. Og vi snakker til Christian, skal vi huske også. Ja, Christian, ikke? Det her, det går meget ud til Christian. Ja. Og vi står lige ved sugetårnet. Ja. Så vi skal have en til tropesuge, så man skal holde imens du gør det. Ja, så vi skal gå til sugetro. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se en tropesuge der. Jeg hader at gå med sådan her. Hvor fanden er vi henne? Vi er ved løverne. Ej, hold kæft, jeg hader suge. Løver? Ja. Løver? Så lige ses, når vi er i tropesuge. Okay, hej. Klokken er nu 7:10, og vi er på vej ned til tropesuge. Og ja, det er mega sjovt. Og det lugter. Der lugter en lort. Ja, der lugter en lort. Der lugter. Ja. Og vi har kort med, sådan en meget spændende kort. Og vi går til den forkerte vej. Jeg vil lave op. Ja. Vi er i gang med at lave dernede, hvor lamaerne kommer. Vi er i gang med at lave om dernede, hvor lamaerne er. Ved I, hvor tropesuge er? Jeg har lige her. Ja. Okay. Og så vi har lavet op, kan jeg se. Ja. Så vi skal gå lidt omvej. Men det er løverne, vi har gået forbi mængden, og lige nu er vi... Der står tropesuge der. Og vi skal ind til tropesuge Regnskov, som åbner om 53 minutter. Så det er lidt god tid. Så kan vi spise lidt. Så ja. Så går vi bare ind og kigger. Så ja, vi ses derinde. Hej Christian. Så er vi på vej ind til tropesuge. Og vi skal ud til det tropekøkken. Og Isabella, du siger, at jeg har sådan et billede der. Der er fandme ikke. Nå, vi skal ind der. Parkering. Wupsi-dupsi. Ej, der lugter. Ja, jeg filmer. Nu er vi derinde, eller vi skal... der lugter herinde. Så er vi herinde, og vi skal til tropekøkkenet. Der er varmt herinde. Der er lort og alt noget herinde. Hej. Hej. Vi skal også filme noget. Og nu er vi fandme herinde, altså. Nu filmer vi så. Jeg filmer hele turen. Jamen, så filmer vi med musik. Så er klokken 10:15, og vi skal til Avon. Ja. Der er fandme en væver. Vi bliver nødt til at vente til klokken 11. Der er sgu en eller anden, der arbejder derinde. Avon. Der lugter. Ja. Der lugter altid der lort. Ja, det er sådan en handling. Ej, fy for helvede. Kan jeg lige se noget af det? Der er den en. Ikke finde troppekøkkenet, vi skal videre. Ej, men kan ikke finde ja. Vi kan ikke finde troppekøkkenet. Jeg tror, vi finder en anden, som spørger en anden dag. Der er fandme en mand derovre. Nu spørger vi. Okay. Ja, vi venter lige. Ses om 2 minutter. Hej hej. Nu vil jeg så lige tage lidt mad, og ja, vi sætter os selv og spiser det til klokken 11. Og vi ved, hvor vi skal gå ind, når vi skal ind og hente. Hvor vi skal ind til tropekøkkenet der. Der ved vi, hvor vi skal hen. Ind. Og vi skal hen til den der bil, der er spisende. I tigeren. Det er ikke rigtigt? Så vi ses, når vi skal til tropekøkkenet. Ej, skal vi spise der? Nu må vi ikke spise. Okay. Vi ses, når vi skal spise. Nu skal vi så ind i tropesuge igen. I køkkenet. Vi skal på vej derind, fordi nu har vi spist lidt mad. Og så... Ja. Wow. Nå,
Så nu filmer jeg bare hele turen derind. Fordi det, det sviner måske lidt op. Ja. Så vi ses lidt. Hej! Det er tilbage. Fuck, hvor er det. Are these alive?